Ham der, han er et pragteksemplar af en mand. Åh, oh, hej min dejmestore ven. Dig har jeg vist ikke fået på Instagram. Den er også smad og flot. Sad smiley. Hashtag love forever. Hashtag good looking man. Ej, den er dårlig. Vi tager den igen. Sad smiley. Skal vi gå ud og spise? Spise? Er du sindssyg? Der findes altså andet end at være fit. Rolig nu. Ingen er fit nok.